Udsendelsen præsenteres i samarbejde med SHG. God dag, mine damer og herrer, og velkommen til. Vi befinder os på et studie i Aarhus. Vi er til GZTV FPS Bootcamp. Jeg har fået hjælp i dag til at dække den her Battlefield-kamp af Jesper fra Team Boomtown. Jesper, det er 2 danske hold. Hvad kan vi sige om den? Jamen, vi har TGS på den ene side og T2O på den anden side. Begge rene danske hold. Vi så T2O deltage i Infantry Cup'en, også hostet af GZTV, hvor de kvalificerede sig til København. Og TGS er heller ikke et uerfarent hold. Der er flere meget erfarne herrer iblandt. Så det bliver spændende. Jeg glæder mig i hvert fald. Man kan jo også sige, at de er måske ikke så vant i den her situation, da de normalt spiller 12 mod 12. Ja, man kan sige, der er i hvert fald et par ting, der skal ændres i taktikkerne. Jeg ved, at TGS spiller udelukkende 12 on 12, så de skal lige have lavet lidt om på taktikkerne her til 8 on 8. Men vi tager en holdopstilling. Det bliver spændende at se, hvordan I griber det an. Vi starter med TGS holdopstilling. Jesper Christensen, Frank Nielsen, Jakob Andreasen, Simon Stenbæk, Frederik Grue Sørensen, Danny Bang-Poulsen, Jesper Ratzak og Jens Fogh. Godt og stabilt ældre dansk hold. Så har vi T2, the second opposition. Tim Blåbjerg, som også er holdkaptajn. Lars Gottschalk, Carsten Boserup, Morten Bjørberg, Torben Rasmussen, Martin K. Petersen, Morten Bensen og Joachim Petersen. Det bliver noget af en begivenhed, vi skal se nu her i lidt uvante former. Det er 8 mod 8. Der er helikopter, der er kampvognen. Og en Central Island, som vi ser et midterflag, som bliver rigtig spændende at følge et par kampe omkring. Det bliver rigtig spændende. Vi kommer videre til en lineup, hvor vi starter med TGS. Billedet har vi Jesper Christensen. Hilser pænt. Jesper Christensen. Jakob Andreasen. Simon Stenbæk. Frederik Grue Sørensen. Danny Bang-Poulsen. Jesper Ratzak. Tidligere Apostle-spiller. Jeg har spillet sammen med ham, vundet DM i Battlefield Vietnam og faktisk også BF2. Erfaren her. Jens Fogh. Vi kan også sige med Jesper Ratzak, vi kender APC-kører. Ja, han har faktisk også fungeret som APC-kører for Team Danmark, altså selve landsholdet i Battlefield 2. Så bare det at blive udtaget til landsholdet er der en stor præstation. Så han er helt sikkert en af nøglespillerne. Jeg ved også, at han har været inde over lidt af taktikkerne, så vi får se, hvad han har i posen på Satar. Der er i hvert fald noget at leve op til med TGS. Som spiller mod T2O eller The Opposition. Tim Blåbjerg, holdkaptajn. Også kendt for Infanterikoppen. Lars Gottschalk. Carsten Boserup. Morten Blåbjerg. Torben Rasmussen. Endnu et velkendt ansigt fra GZ Infantry Cup'en. Martin K. Petersen, som har været i godt humør. Ja, han nyder det. Morten Bensen. Endnu en spiller fra Oppositions Infantry hold. Joachim Petersen.
Og det er altså T2, som skal starte op som MEC. Og TGS, så er US. Mappet, vi skal spille? Det hedder Zatar Wetlands. Den version, vi spiller i dag, det er jo 8 mod 8, hvor vi faktisk kun har 3 flag. Vi har en US main, hvor det amerikanske hold starter, og en MEC main, hvor MEC så selvfølgelig starter. Kampene kommer helt sikkert til at foregå ind omkring Central Island, hvor at, hvis man kommer i besiddelse af det flag, vil kunne få sig en helikopter i luften, som vil kunne være meget afgørende. Næste map, der skal spilles, er Dragon Valley. Der har vi lidt mere kompliceret. Der er 4 flag. De har hver en US og en MEC main, og så har vi så 2 yderligere flag. Det er også meget brugt, når man spiller klankamp inden for den danske Battlefield-scene. Altså, vi kommer til at spille de her 2 maps her, og det bliver utroligt spændende. Det vi ser i øjeblikket, Zatar, som er meget... den er lidt unik, da vi har et enkelt flag. Og det er jo sådan set det flag, man kæmper om. Ja, man kan sige, at det der ofte sker, det er, at der kommer meget hårde kampe ind omkring midten. Når det ene hold har fået slået det andet hold tilbage, som på et eller andet tidspunkt højst sandsynligt kommer til at ske, så får de højst sandsynligt en helikopter i luften, og den helikopter den bliver altså utrolig afgørende, da den vil kunne holde et utrolig hårdt lockdown på det modsatte hold. Man kan jo også sige, at der er også en lidt anden detalje ved det her, ved det map her. Altså, når man har midten med helikopteren, det er jo simpelthen helikopteren, som kan give dig herredømme, hvis det bliver spillet korrekt. Ja, det vil i hvert fald kunne betyde rigtig meget for den hellige op, men omvendt kan man sige, at jeg har spillet en del klankampe, hvor der bliver sendt jeeps mod ens main, i stedet for at de går på midten. Og i og med, at de har en jeep i din main lige pludselig, så kan det heller ikke blive helt ufarligt. Det skal siges, mine damer og herrer, vi er gået i gang på Battlefield-kampen på Zatar Wetlands. Kampen var 10 minutter. 200 tickets. Jeg følger T2, som ser ud til ganske traditionelt og smide en hel del hardware ind omkring midten. Vi har både en Jeep, en ABC, og så ser det ud som om, at de har valgt at beholde tanken defensivt. Men jeg kan fortælle dig, at det første vi så i øjeblikket, det var den nye patch fra EA for DICE, hvor vi ser en team, som simpelthen bliver kastet ned af commanderen. Det er en ny funktion i spillet. Den er blevet modtaget med lidt blandede følelser. Det virker som om, det er US, der har fået helikopteren for os, og det er Danny Poulsen. Så er spørgsmålet, får han udnyttet det? Ja, det bliver spændende at se. Vi kan allerede se, at der er en tank i gang og med at beskyde ham. Og det er T2, der simpelthen nu begynder... De kan godt forstå vigtigheden af den helikopter, skal altså ned. Ja. Men jeg synes egentlig umiddelbart, at han flyver den utrolig aggressivt, den helikopter der. Han ligger meget ind over MEC, men du kan også se, at han ryger allerede nu, hvilket måske kan være lidt dumt taktisk. Jeg kan fortælle dig, at i helikopteren, der havde vi Danny Poulsen, og så havde vi Jakob Andreasen. Jakob Andreasen, han har så nået at hoppe ud af helikopteren. Ja. Der så vi igen den aggressive heliføring der. Det betyder altså, at han røg ned. Så nu er helikopteren nede, og det åbner muligheder for T2. Vi så en situation her, hvor der faktisk var en jeep, der kørte fra en medsoldat. Kan man våge at sige, at måske kommunikation ikke er, som den skal være? Ja, man kan jo godt forestille sig, at der er lidt hektisk kommunikation på Teamspeak. Dels fordi, at de er presset på grund af, at de ikke har midten, men også, at nu skal det altså ud over stepperne. For en god ordens skyld skal jeg fortælle, at Teamspeak det er et intercom, som gamer og normalt brugerne skal tale sammen igennem computeren. Danny Poulsen op igen. Ja, det vi ser med Danny Poulsen her, det er, at han har fået en gunner ind, altså simpelthen en medpilot. Jeg kan fortælle dig, det er Jakob Andreasen, som er oppe og flyve med ham. Okay. Jamen, Jakob Andreasen, han skyder det, der hedder TV-guided missiler af. Og det er jo mere med sådan nogle, man kan styre i luften, som vi kender som danske tog, eller... Men de simpelthen bliver styret, som vi kender fra det danske militær blandt andet. Ja, han er simpelthen i stand til at føre missilet mod udvalgte mål. Han holder den lidt mere defensivt denne her gang. Det er nok også meget klogt. Men er den svær at styre? Er det alle der kan komme og fyre sådan en? En TV-guide, det kræver en del øvelse, men når man først mestrer det, så er den altså drabelig. Den kan afgøre en hel kamp. Og det er nøglen i en helikopter, det er den.
Man kan se, det lykkedes T2 at få taget TGS' kampvogn, som har lagt utrolig meget pres på dem. Ja, altså det vi ser nu, det er et typisk billede, som man ser på Satar. Det er, at lockdownet bliver holdt, og T2 har svært ved at komme ud af det. Og man kan se, at ganske fornuftigt, så helikopteren søger mod... det er jo sådan, at commanderen han kan nedkaste nogle punkter, hvor han blandt andet kan kaste en supply crate. En supply crate, den gør en vis radio omkring. Der kan man altså reparere sit køretøj. Og i det her tilfælde var det Danny Poulsen, som sørgede for at reparere hans kampvogn, som var blevet ramt. Ja, og grunden til, at han ikke gør det inde i midten, hvor der er en helipad, hvor man også kan reparere, det er, at det oftest er meget hektisk inde omkring midten. Da det er meget attraktivt at få den helikopter ned for T2. Men de holder den fint i luften, TGS her. Lidt mere defensivt denne her gang, og vi ser de tv-guidede blive fyret af i stridestrømme. Der kommer en der, og der kan vi se, hvor effektivt den er. En tank ryger ud i et skud. Og der kan man sige, at det var Jakob Andreasen, der fyrede den af, men det er jo Daniel Bang, som er pilot. Ja. Flyver den meget tæt på jorden. Ja, det er ikke sjovt for T2 nu at være det i lockdown. Men man kan jo sige igen, det som var så unikt på det her map, det er jo, at der kun er en hel helikopter. Der er et punkt, som er centralt strategisk vigtigt på det her kort. Der er jo ikke rigtig noget modspil for helikopteren reelt, når der ikke er en helikopter måske. Nej, altså det eneste modspil, der skulle være, det vil være at skulle sende et massivt pres mod TGS' main, så de bliver nødt til at hive helikopteren tilbage. Og vi ser meget... Han har måske lært af lektion før, hvor han måske var lidt for offensiv. Ja, det ser ud som om, at det er meget smart, det han har gang i der. Ticket bleed i gang. Der blev kommet igen. Og man kan virkelig se, at den bliver filebrugt, den tv-guide, som du netop har optaget før. Ja, det virker som om for mig, at The Second Opposition har til TCO, at de slet ikke får lov til at komme ud af deres flag. Altså deres main station, og vi kan se her, at de faktisk prøver at komme ud. Ja, det kan være, at det er et sandt helvede at komme ud af det lockdown på Satar. Det er næsten umuligt. Var det en C4-type, eller hvad så vi der skete? Jeg så ikke helt, hvad der skete, men han hoppede ud af den i sidste sekund, men den røg i luften. Men der kan vi også se T2, i stedet for måske at komme ud med jeepen, skynde sig at komme væk, komme ud på nogle andre flanker, at de simpelthen valgte at prioritere den helikopter mere, da de jo stopper op og begyndte at ville prøve at skyde den ned. Ja, altså det kan lade sig gøre, hvis du får koordineret med alle dine tropper at køre ud af main og så simpelthen gå på den helikopter. Så kan der godt blive en for stor mundfuld for helicrew, hvis der lige pludselig bliver skudt fra alle retninger. Men det er svært. Og ganske fornuftigt. Danny Poulsen og Jakob Andreasen, de holder sig på afstand. Ja, og vi kan se TGS' hardware nede omkring syd dækker den eneste bro, der er ned mod main. Så det er ikke sjovt for T2 lige nu. Vi har en ticket status, der hedder 137 til 188. Og der er fuld bleed på T2 lige nu. Der bliver kæmpet videre. Jeg kan fortælle sin information. Der er 3 minutter tilbage af kortet. 3 minutter. Ja. Det ser ikke ud som om, at vi har noget full cap eller noget angreb i gang mod T2's, men de holder simpelthen bleedet og kører den sikkert hjem. Men man kan jo sige, at det er jo ganske fornuftigt. Det er jo også... Altså, det virker som om TGS har styr på det. Så hvorfor gå ind og risikere noget, og eventuelt miste et moment, eller måske at overse en flanke, hvor de simpelthen kan blive overrumplet? Ja, man kan sige, det er første runde ud af 2 maps, og første runde ud af 4, så hvorfor ikke bare køre den sikkert, end at risikere et eller andet dumt? Så det er egentlig meget fornuftigt, det de har gang i der. Jeg kunne måske godt have tænkt mig lidt mere aggressivt hardware fra TGS' side, da det også kan